er død. Medic! Magnus, han kan ikke nå herud. Kom tilbage. Nej. Skide svært at fange de der små unger. Ja. De må for hurtigt. Der er en grund til, at jeg tog en mega. Jeg fik en skjold af. Det ved jeg godt, men jeg fik en skjold. Jeg fik en skjold. Jeg fik Tobias en skjold. Jeg sparkede til den. Skub mig ud. Det er ikke engang nok til. Nej, du ser mit skud fast igen. Og hvorfor er det selv så grøn? Hvorfor var grøn, Magnus? Jeg prøvede sgu ikke at vente. Medic! Han er nemlig dum. Vi holder den! De har fået et enkelt sekunder, men det er ikke meget. Men det er her. Dræb ham. Han må ikke få sin pistol. Medic! Han er ikke. Det kan ikke betale sig, det der, Tobias. Det kan jeg slet ikke betale sig. Du kunne have vundet det hele lige nu. Der kommer Malte! Hvorfor har han ikke noget gevær? Bare lad ham løbe rundt. Så han ikke får sin våben. Så han Er du god, Malte? Ja, op. For satan! Medic! Skyd af ham! Smiler han selv ikke. Han er død. Han kommer her, han er ikke død. Og han har armor. Jeg må gerne låne den her, hvis du vil. Nej, jeg kan godt lide. Gul! Nej, for... Skyd! Skyd! Okay. Medic! Nej, ikke ramme dig. Nej! Nej! Er du løbet tør? Ja. Nej, Magnus! Skyd ham! Skyd ham! Nej, jeg er død! Nej! Ja, det er overtaget. Ja! Nej. Død, Tobias! Så kigger på, man kan ikke mærke, at han bliver ramt. Jeg kan heller ikke mærke, at jeg bliver ramt. Ja, så derfor skal bare ikke skjerne. Så kommer han på, hvor hende bliver skudt på armen. Red mig! Red mig! Medic! Ja! Hvor er det så vigtigt? Det er så vigtigt, det der.
vi kan ikke nå det. Medic! Medic! Kasper! Medic! Jeg kan det! Her, bare du rammer mig i skridtet. Medic! Nej, jeg er død, jeg er død. Adam! Må I det mindste ikke få mit våben? Nej, stop op! Tak, Adam. Sådan, Kasper! Tora! Jeg er død, jeg skal bare have mit våben. Tora! Stop lav! Der bagfra! Medic! Ja! Nej. Lige mouse. Medic! Au! Jeg er død! Det er godt! Den er på blå! Lige tændt. Medic! Kig! Medic! Jeg rammer faktisk. Medic! Medic! Nej, fordi hvis jeg affyrer ham, hvis jeg nu når at affyre. Jamen han nåede det ikke, så når jeg ramte ham, så klikkede han. Der sidder noget fast. Hvis jeg får skud! Medic! Du kan bare ikke finde ud af at ramme sig.